Så er vi i gang igen. Fronter du, Mads? Karl. Ja. Ja, det er god til Karl. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan meget godt knuppe op. Mads, Karl, prøv at se, hvad du skal gøre. Du skal ikke hive ham sådan. Du skal sparke ham i ryggen. Så han går på dig i stedet for. Ja, så skal vi bare blive ved med at gøre. Vi skal bare sparke ham i. Nej! Jeg forstår du ikke. I at sparke og slå ham i ryggen. Se, Mads forstår det. Hvor er du dum, Karl. Karl, prøv at se, når han har mig. Så skal så man kan holde lige noget skraldspand. Kom nu. Så bare, okay, kom. Du skal jo ikke kaste over på ham. Det der, det er godt, Karl. Du var lige ved at få ham væk der. Ja, godt, Karl. Sådan der, ja, Karl. Det er smart. Nej. Sådan. Nej, du skal på Karl. Det er Karls tur. Karl, du skal ikke hoppe op på ham. Du skal ikke hoppe op på ham, for du vejer ikke nok til det. Karl, hvor er du dum. Karl, Karl, du er simpelthen dum. Jeg forstår det ikke. Spark ham. Du er ryggen. Men sparker ikke nogen i ryggen. Det gør man nemlig ikke. Kom spændende. Du bliver nødt til. Skru det af, Mads. Skru det af. Ja, det er lidt. Skru det af nu. Mads, skru det af. Hvorfor må jeg aldrig komme frem? Glidende overgang. Det er en god video, det her. Det er meget god. Fuck nu af. Det er nogen hjælp på Christian, jeg også. Jeg bliver nødt til, mand. Nu af, Mads. Jeg gider. Det her går. Ja. Har givet ondt? Nej. Hvad skete der? Nå, det var hundet i katten. Hvad? Du har jo nødt skrald. Nej, det var hundet i katten. Karl! Oj, godt så. Jeg skal nok hjælpe dig, Karl, når han ligger dernede. Karl, kom nu! Nice, Karl. Hovedet. Hovedet i klunkerne. Fæld hans ben. Du skal fælde ham. Tag hans ben. Okay, hvor lugter det noget, Mads? Ja. Man kan bare hoppe på ham i flæsket sådan der. Hvor gik han hen? Han tog en lille pause. Du har kigget det. Så du er nære det. Skal han på toilet? Der er noget, der lugter seriøst meget. Det er Mads. Fuck, man. De kan bare længere og længere det her.